Forleden, der var jeg ude og spille basketball med mine venner, hvor jeg lige skulle vise, hvor stærk jeg er. Og jeg ved godt, du sidder og tænker, Christian stærk, hold kæft en joke. Prøv lige at se her, drenge og piger. One more. Den er muscle up. De guns her, hva'? Min ven, han prøvede lige at bevise, at han var stærkere end mig. Wow! Fucking taber. Det bliver nok stadigvæk mig, der bliver kyttet ud af vinduet, fordi jeg ved, at han ser det her. Så hvis netop du, der ser med derude bag kameraet, godt kunne tænke dig at blive ramt en af dine YouTube-idoler, så kom forbi Banegårdspladsen i morgen kl. 16. Så kan det være, at du bliver ramt af mig, når jeg bliver kyttet ud af vinduet. Medmindre jeg selvfølgelig kommer til at sidde fast i ruden sådan her. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen. I dag, der kigger vi nærmere på nogle upopulære holdninger, som Christine har. Er utrolig grimme. Okay, hvis du synes, de der er lige grimme, så vil jeg gerne vide, hvad du synes om mine Nike-sko. Jeg ved, hvis min mor ser mere, hun bare vil sige, hvorfor går du ikke i de sko, jeg gav til dig i fødselsdagsgave? Mor, det gør jeg altså også. Jeg skulle bare lige bruge nogle grimme sko, så min joke kunne virke. Slap af. Jeg kan da ikke lade som om, at de flotte sko, du købte mig, er de grimme, vel? Så slår du mig da for alvor først ihjel. Hvad synes du forresten om de sko, min mor købte mig, Christine? Jeg kan virkelig ikke lide dem. Nå. Jamen, så fuck da dig så! Jeg ved, du ikke kan lide gossip girl, Christine. Kan du ikke lige forklare, hvordan du reagerede til serien? Jeg nåede at se en halv time, inden jeg faldt i søvn. Det minder om de gange, hvor jeg har været biograf med min far. 20 minutter inde i filmen, der begynder man at høre. Det er virkelig pinligt at sidde i en sal, hvor alle øjnene er bare på en, fordi ens far snorker. Far? Far? Far, vågn op for helvede! Egentlig så prøver jeg bare at lade, som om jeg ikke rigtig kender ham, men det er ikke så nemt, når der sidder en fan i samme sal og ved, at det er din far. Er det ikke mega pinligt, at din far snorker? Hold din kæft! Er der ellers andre ting, du ikke bryder dig om, Christine? Bryllup. Altså, jeg kan lige forestille mig, at mine nære venner, som jeg gamer med, bare sidder på første række og siger sådan her. Altså, Christian, jeg er sådan set lidt fucking ligeglad med, hvad din kone siger. Vi gamer i aften, og så er den ikke længere. Christian, jeg skal på bryllupsrejse! Fuck, min kære smadrer mig. Er det ikke sådan, du lyder? Du kommer hjem og gamer, ikke også, Christian? Hvad kan du ellers ikke lide, Katrine? Babyer. Altså, min stedlillebror, han er den der herlige type af børn, som går hen og hiver i armen på dig for at få din opmærksomhed. Og aldrig er glad for noget som helst, du gør for dem. Kender I den type? Jo, I gør så. Jeg plejer at sige det her til min stedlillebror. Kære Sten, du er grunden til, at jeg aldrig nogensinde skal være far. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen, selvom jeg er lidt cringe. Det ved jeg, det er der også mange, der synes. Nå. Okay, tak fordi du gør det værre for mig. Hvis jeg skulle være så heldig, at netop du kunne lide videoen derude, så smid endelig videoen et like og del den med jeres venner og abonner for flere videoer. Vi ses næste onsdag, hvor der vil komme en helt ny video kl. 16. Ja, det er godt så længe. Hashtag pray for Christian the sad little cunt. Så jeg var ude og Så er vi i gang igen for... Så jeg var ude at spille basketball... Wow! Min ven, han prøvede lige at bevise, at han... jeg kan slet ikke snakke i dag! Fuck, skriv mig til mig lige nu! Åh, det er kæresten. Oh, shit, sorry. Hvorfor går du ikke i de sko, jeg gav til dig i...